Hej folk, nu skal I se hvordan jeg laver sjov med folk. En her lille pige her skal have det sjovt den her gang. Undskyld, jeg ryster lidt, jeg kan ikke gøre for det. Men, I se billedet af en eller anden tilfældig person. Og så venstre klikker, eller højre klikker hedder det. Så popper sådan en ting op. Og så klikker du på det link, der er lige dernede. Billedet. Her er billedet frem her. Hvor du så kan gå længere ned. Og så der kommer billedet frem på sådan en ny webside. Jeg ved ikke om man kan se det. Måske lidt utydeligt. Fuck det. Men I går herop. Jeg kan se der er et nummer. Der tager du det der nummer der. Og kopier. Går tilbage. Lukker billedet ned. Og opretter et nyt. Og så skriver bare et eller andet. Så går du herind. Ansæt billede. Og helt ned på den igen. Så ved jeg højre klik. Og så hvor linket kommer, eller en blå ting kommer frem. Så åbner den lige. Ruller ned, så du kan se. Så lige der, hvor der er et lille nummer. Der fjerner du nummerne. Og sætter det, du har kopieret ind. Som så er billedet. Og så går du op. Og trykker. Ja, hvad fuck den nu hedder. Og så. Tada, så er den der. Og så kan du bare lukke det der igen. Så har man uploadet en anden persons billede. Og det er selvfølgelig mig, der har det. Det. Var det. Jeg er ikke dygtig. Jeg ved ikke ellers, hvordan jeg skal forklare det. Men god fornøjelse. Prøv selv.